Da jeg stiftede Atomize i august 2015, vidste jeg med det samme, der var noget helt særligt på spil. Personligt følte jeg et stort ansvar, som også en stærk drivkraft i dag. Et ansvar for at gøre en forskel og skabe rammerne for alle, der er en del af Atomize i hverdagen, hvor det i min optik ultimativitet handler om at skabe rammerne for bedre livskvalitet. Og så et stort ansvar for vores mange kunder, som hver dag knokler og knokler for selv at få det maksimale ud af deres forretning. Det er noget, vi er meget ydmyge omkring, og vi arbejder ud fra filosofien om, at tillid er noget, vi skal gøre os fortjent til. En ekstra dimension er, at vi i Atomize i et større samfundsøkonomisk perspektiv er med til at gøre en forskel og skabe fremdrift. Når du møder os, vil du mærke vores passion for at gøre en forskel. Forskel for dig, samfundet og os selv, og det er lige der, hvor alt går op i en højhed, at alt giver mening. Velkommen til Atomize, Danmarks mest ansvarlige online marketingbureau.